Vi springer lidt rundt i programmet her, fordi vi kan høre, at der er lige lidt forberedelser til Mitskin-kvartetten, som vi skal høre om lidt. Så vi springer ned til Mazen Kassem fra Demokratisk Palæstinensisk Forening, der vil tale om situationen i Palæstina, set i lyset af udviklingen efter 9/11. Værsgo, Mazen. Tak skal jeg. Jeg kommer til at tale direkte fra papiret, det er så bare for, at nervøsiteten går lidt væk. For knap 14 år siden var verden vidne til en begivenhed, der har ændret nutidens historie. En terrorhandling, der ramte hjertet og stoltheden af USA. En handling, der har kastet mørke skyer over hele verden og sat en ny dagsorden på verdenskortet. Selvom det kunne være meget relevant at diskutere, hvem der bærer ansvaret for angrebet, er det ikke det, jeg skal tale om i dag. Jeg skal prøve meget kort at beskrive, hvilken effekt 11. september har haft på palæstinenserne og den palæstinensiske sag. På den politiske scene har 11. september været en katastrofe for palæstinenserne. Selvom den amerikanske ekspræsident George Bush samt hans udenrigsminister Colin Powell har ved flere lejligheder antydet deres støtte til en to-stats-løsning, så viste den politiske scene noget helt andet. Det var bedst beskrevet af den daværende sekretær for den arabiske liga, Amr Musa, da han sagde om disse udtalelser og handlinger: "Jeg er bange for, at vi er vidne til et historisk politisk bedrageri." Og senere udtalte han: "Vi lever i det værste scenarie." USA har efter 11. september adopteret en hvid eller sort tilgang til deres såkaldte kamp mod terror. Som George Bush dengang sagde: "Du er enten med os eller imod os." Samtidig lykkedes det sionisterne med deres enorme mediemaskiner og deres lobbygrupper i Det Hvide Hus at overbevise amerikanerne, at Israel er den eneste, som forstår, hvordan amerikanerne føler, fordi de selv har været de selv har været udsat for terror i mange år, synes de. Det lykkedes dem at overbevise USA, at begge lande er sammen om at bekæmpe den samme fjende, nemlig muslimerne og de islamiske bevægelse. På jorden har Israel fuldt ud udnyttet, at de nu en del af koalitionen i USA's såkaldt kamp mod terror. Zionisterne begyndte med at demonisere den daværende palæstinensiske præsident Yasser Arafat og anklagede ham for terrorisme, selvom han gjorde alt, hvad han kunne for at distancere sig fra 11. september-angrebene. Samtidig med, at han fik overbevist Hamas og al-Jihad-bevægelsen om at stoppe deres aktioner mod Israel, men lige lidt hjalp det. Med grønt lys fra USA indledte Israel en stor militær aktion, hvor de bombede politistationer og statslige kontorer, som tilhører de palæstinensiske selvstyre. De toppede deres barbariske angreb med at holde Yasser Arafat som fange i sit eget kontor i 3 år, indtil han blev dræbt. Efter 11. september blev den palæstinensiske frihedskamp og modstand stemplet som terror, hvor alle israelske angreb er blevet kaldt selvforsvar. Selv FN's generalsekretær Ban Ki-moon valgte at ride med på bølgen og kaldte zionisternes brutalitet for selvforsvar. Under dækning af krigen mod terror har den zionistiske stat iværksat flere angreb mod Gazastriben for at knække palæstinenserne. Krig, som har kendetegnet sig for at være hensynsløse over for Palæstinas civile befolkning.